Skal du ikke have noget at spise med dig? Nej, jeg har ikke lyst. Har du ikke lyst? Nå. Men det bekymrer dig lidt. Hvordan kan det være? Jeg er på slankekur. Er du på slankekur? Ja, hvordan kan det være? Det er fordi, at jeg er tykkere end min mor, og min far siger, at jeg er alt for tyk. Ja. Jamen det bekymrer dig lidt. Da du gik i 2. klasse, der spiste du da rigtig meget, når du var her i skolen. Og bad tit om ekstra knækbrød også. Tror du ikke, du kan prøve at spise lidt? Nej. Nej. Hej Majbrit. Jeg tænkte, du sagde, at du gerne ville være med til den der samtale med Fridas ja. Skulle vi prøve at få snakket lidt sammen inden? Ja, altså, ved du hvad? Jeg har simpelthen haft så travlt. Nå. Og jeg har egentlig tænkt lidt på, vi plejer jo at være ret gode til det her med samtale her i SFO'en, så er det ikke noget, vi sådan lige kan klare på rutinen? Altså. Jeg tænker jo, det er jo ikke en almindelig rutinesamtale. Der er jo nogle problematikker, vi skal have diskuteret. Jeg kunne godt tænke mig, at vi lige forbereder os lidt inden. Okay. Ved du hvad? Jeg vender lige tilbage i morgen, så laver vi lige en aftale. Okay. Det er jo. Tak. Hej hej til dig. Hej hej. Hej Tenne. Hej. Nå, Det er lige ved godt klar. så skal vi se at komme i gang med dagens sidste opgave, så vi kan komme hjem. Altså jeg tænker lige, vi skulle snakke lidt, inden at Fridas far kommer. Jamen altså, han står jo allerede ude og venter. Nå, ja. Nå, så skal jeg bare føre ordet så? Ja tak, det vil altså være fint. Jamen det gør jeg så. Ja, super. Jamen som sagt, så handler det jo egentlig om Fridas madvaner, det er derfor, vi skulle snakke sammen i dag. Frida, hun har ikke spist så meget her på det sidste, og hun siger, at hun har ikke rigtig lyst til mad, og hun gerne vil tabe sig, og det bekymrer mig faktisk lidt. Og vi kan også godt mærke her i SFO'en, at hun faktisk ikke har ret meget energi til at lege mere. Jamen, jeg kan jo ikke rigtig forstå, hvorfor I lige skal blande jer i det lige nu. Altså for det første, så er alle kvinderne i vores familie, de har altså altid været slanke. Og Frida er ligesom den første, der sådan er lidt tyk, lidt overvægtig. Og i øvrigt, så synes jeg jo, det er jo et flot initiativ, at hun selv har valgt ligesom at vælge at tage et slankekur, når hun godt kan se det. Jo, men Frida dyrker jo rigtig meget sport, har jeg forstået på hende, og hun er også rigtig, rigtig aktiv her i SFO'en, så har man jo brug for, i hvert fald ikke, det er ikke sundt at lade være at spise så mange timer, tænker jeg. Nej, men det er vel mig, der bestemmer i sidste ende, hvordan Fridas liv skal være, og jeg synes jo på en eller anden måde, at det bliver sådan lidt overpædagogisk, hvis jeg skal sidde her og forsvare, hvordan vi lever vores liv i vores familie. Men Frida er jo ikke overvægtig på nogen som helst måde, hun er et helt almindeligt barn. Nu har jeg jo sådan siddet her fra sidelinjen af og sådan lyttet lidt til, hvad I sådan har haft snakket om. Egentlig så har jeg også hørt nogle af vores andre kollegaer sige, at det er ligesom om, at du sådan kan klamre dig lidt til Frida, når der er I sådan er ude i sammenhængene der. Så derfor så tænker jeg egentlig, at det indimellem sådan faktisk kunne begrænse hendes frihed. Så jeg synes egentlig i virkeligheden, at du er lidt for involveret i Frida. Ja, kunne du så ikke have nogle forslag? Måske kunne det være, at vi skulle skifte kontaktpædagog eller noget, fordi det kan jeg godt genkende det der. Ja, altså det var lige præcis det, at jeg sad med i ærmet i forhold til, at faktisk så har vi jo fået Jakob her. Og vi har så også fået et andet nyt barn, den kan du jo så få. Men Jakob han har faktisk ikke så mange kontaktbørn i øjeblikket, så derfor så kunne det da være oplagt. Jeg ved ikke, om har du hilst på Jakob? Ja, men det vil være rigtig godt. Jeg kender udmærket godt Jakob, og vi sidder lige møde, så lige 2 sekunder. Så det kunne jeg spiller fodbold med Jakob, så jeg tænker, så kunne vi måske også nemmere lige snakke lidt om det nede i omklædningsrummet, når vi har været til træning om mandagen. Ja, fordi det der med ligesom bare få nogle nye øjne på, det kunne måske i virkeligheden være den bedste løsning, tænker jeg. Det kunne være godt.